Ja, det er sgu fint. Nå. Ja, den er lev, er der. Ja, der er tungen, der er helt lig. Hvad siger, der er brug, jo? Ja, den der vil ikke have den så dyft ned, jo, så den der bare lige... Der var det lidt gjort, at jeg skulle til at pakke den op på. Det er da en fin, Jan. Ja, det er en fin stål. Jeg vidste, det var jeg mindst igen her i hvert fald. Sådan som de små fisk blev jaget rundt der. Bare lige op og så afkroge for den. Ja, der var en fin størrelse. Den trækker op larm, er det? Oh. Jeg skal lige høre min anden sige, Thomas. Ja, jeg tror, at sol er i vej. Ja, det er sgu en fin størrelse. Ja, men jeg har sådan en til at tage ind.
Nej, han er fin. Han er sgu god. Du lykke, mand. Jo, tak. Hej då. Ja. Skal du have den? Der, Thomas. Den er los. Så må vi det. Jamen, det er det der pisse, der er jo. Ja. Jeg tager sådan ikke pige i dag, ser jeg. Høj, jeg filmer dig endnu. Det har jeg da lige glemt. Han har jo lige en. Wobbler med dobbelt krog, det er 5. Ja. Ja, man lukker sig af det, jeg kommer an med pedal, hvis det er. Jeg kan tage et billede. Yeah.